Velkommen til den her video på gamingkanalen. Ja, jeg er på Y8 og skærmoptagelse fra CapCut. Jeg spiser lidt aftensmad imens, fordi klokken den er 18:35 for frikadelle. Jeg ved ikke, hvad jeg skal spille. Slope måske. Jeg har aldrig prøvet. Bare log in. Bare to play. Okay. Gratis købsvurdering. Nej. Resumé. Jeg skal lige finde ud af, hvordan man gør. Der stod noget med A og D og Q og... Okay. Nej. Prøv det igen. Okay. Ja. Again. A. Okay. Nu drejer man. Ja, det var bedre end før. Ej. En gang til. Hvad bruger man Q til så? Jeg fatter ikke det der. No way! Nej! Det er første gang, jeg bruger det her. Ja. Slope. Nå, man kan også gøre ovenpå. Nå, så rører den ned igen. No way. Jeg tror bare, det er en kort video. Slope. Det skal nok lige øve mig på, for jeg laver en rigtig god video, men hvad synes du om den her video? Abonner og kom til den her video. Giv en like, og ses til næste video. Hej!